Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lærer dig, Mr. Forsing, og jeg har lavet den her lille Facebook-opdatering nummer 2. Og den omhandler faktisk, at jeg har lavet min helt egen Facebook. Og det har jeg simpelthen gjort, fordi efter en lille snak med Potter XD, så er det sådan, at der er mange, der bliver forvirret over, hvem det er, der skriver, når det er, vi bruger den der fælles Facebook. Men frygt dig, det er en Facebook, som der vil blive der, fordi at det er noget af det, som mig og Potter vi bruger, når vi laver noget sammen, som vi gør rimelig tit. Både af livestreams og videoer, hvor vi begge to deltager, så det er fedt. Men den her Facebook, den skal jeg bruge til at for eksempel kommentere på for eksempel Potters Facebook og Brians Facebook for eksempel. Så er der ingen tvivl om, at det er Mr. Forsing, som det er, der har været inde og kommentere. Bum. Og i anledning af det, så vil jeg da også lægge lidt skjul på, eller ikke lægge slær. Lægge lidt skjul på, det kører, men okay, er klokken også 6 om morgenen. Men i anledning af det, der vil jeg godt nok sige, at jeg kunne faktisk rigtig godt bruge noget art til den her Facebook. Så hvis det er, at I har tid og lyst til at lægge lidt energi i det, så modtager jeg meget, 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 meget gerne noget art fra jer. Og så må vi se, om det er noget, der bliver brugt. Og hvis det gør, så skal I i hvert fald nok blive krediteret for det. Enten i en video, eller på Facebook, eller på en eller anden måde i hvert fald. I skal i hvert fald vide, hvis det er noget, at jeg bruger, så er det noget, jeg vil være rigtig, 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 rigtig taknemmelig for. Så, nu ved I det. Men skal vi ikke bare sige, at vi ses inde på Facebook, og linket det er, som der står oppe i toppen, facebook.com/mrforsing. Så, indtil næste gang, folkens.